I det her afsnit af Science Guide skal vi se nærmere på, hvordan man beregner nyttevirkningen ved opvarmning af vand. Vi tager udgangspunkt i et eksperiment, hvor noget vand i en elkedel er blevet opvarmet fra 10 grader Celsius til 40 grader Celsius. Når du skal varme vand op, så skal du overføre energi til vandet fra en energikilde. Den del af den tilførte energi, der får vandets temperatur til at stige, kalder man for nytteenergien. Ved enhver omsætning af energi fra en form til en anden, så kan der aldrig blive mere energi, end der var til at begynde med. Der vil næsten altid være et tab til omgivelserne. Det kan man beskrive matematisk sådan her. E nytte er mindre end eller lig med E tilført. Altså nytteenergien er mindre eller lig med den tilførte energi. Nyttevirkningen er forholdet mellem den energi, der har gjort nytte, og så den tilførte energi, og den kan beregnes med den her ligning, der siger, at eta er lig med E nytte divideret med E tilført. Nyttevirkningen er altså en brøk, eller et tal mellem 0 og 1, fordi at E nytte altid er mindre end eller lig med E tilført. Jo højere tallet er, jo mere effektiv vil energioverførselen have været. Du skal altså kende to størrelser for at beregne nyttevirkningen. Du skal kende E tilført og E nytte. Den tilførte energimængde kan ofte måles med en effektmåler, mens man for at bestemme E nytte skal se på energiændringen for vandet. Den kan man heldigvis i det her tilfælde ret let finde ved at bruge den her formel, hvor vi ser på energiforskellen i vand ved to forskellige temperaturer. Her er C den specifikke varmekapacitet, M det er massen af vandet, og delta T det er altså temperaturforskellen. Den specifikke varmekapacitet for vand, den slår du op, og jeg har den på min note her. Og så også vandets masse, den var 0,32 kilo. For at finde delta T, så skal vi altså finde temperaturforskellen mellem start- og sluttemperaturen. Og den bestemmer man sådan her. Delta T er lige med sluttemperaturen minus starttemperaturen. I vores tilfælde der er starttemperaturen 10 grader Celsius og sluttemperaturen 40 grader Celsius. Det skriver vi ind i formlen, hvor vi lige husker, at sluttemperaturen skrives først. 40 grader Celsius minus 10 grader Celsius, det giver en samlet delta T, eller en temperaturforskel på 30 grader Celsius. Hvis der er tale om en temperaturstigning, så er delta T altid positiv, og omvendt vil den være negativ for et temperaturfald. Tilbage til formlen for den tilførte energi, hvor vi nu kan putte delta T ind. Her var delta T altså lige med 30 grader Celsius, massen af vand, det var så igen 0,32 kg, og den specifikke varmekapacitet for vand, den fandt vi også på min note, til 4,18 kJ per kilogram per grad Celsius. Vi ser her, at kilogram går ud med kilogram, og det samme med grad Celsius, og vi får da en nytteenergi på 40,128 kJ. Og i første omgang, så skriver vi altså bare alle de cifre ned, som lommeregneren giver os, og så ser vi på antallet af betydende cifre til allersidst. Nå, det var altså nytteenergien, og så skal vi til at beregne den tilførte energi. Det gør vi med formlen E er lige med P gange T, altså effekten gange med tiden. Begge dele har vi også skrevet ned på denne her note. Effekten den var 1,65 kW, og tiden elkedlen den var tændt, var målt til 30 sekunder. Da enheden kilowatt her er det samme som kilojoule per sekund, så kan vi faktisk skrive det her op som 1,65 kilojoule per sekund gange med 30 sekunder. Og da sekund her går ud med sekund, får vi i alt 49,5 kilojoule. Nå, nyttevirkningen kan vi nu beregne med formlen fra før ved at indsætte E nytte og E tilført, altså 40,128 kilojoule og 49,5 kilojoule. Resultatet det bliver så 0,8106666, og det skal så afrundes, så antallet af betydende cifre, det svarer til antallet af betydende cifre i de dårligst bestemte målte værdier, og det er altså 2. Så vi streger af her og får i alt 0,81. Kig meget gerne videre i opgavesættet til den her video. Den er der link til i videobeskrivelsen, og giv videoen et like, hvis du vil hjælpe andre med at finde frem til videoen. Tak fordi du så med.